Så nåede vi til den sidste opgave i januar 2013, eksamenssættet, hvor vi skal se på en vandraket og hvordan den bevæger sig over tid. Det er sådan, vi får at vide, at vi har en raket, der skal sendes op. Så jeg kan lige prøve at tegne det hernede. Vi starter hernede i 0,0, og så bliver raketten sendt op, når en eller anden højde, og så falder den ned igen et stykke tid senere. Det her skulle være sådan en pæn parabel, men det er lige sådan, som jeg kan kaste, eller kan tegne det her. Vi får lidt forskellige informationer at vide. Med der er en raket, der skydes op fra en græsplæne og lander igen efter et stykke tid. Og så for at bestemme, hvor højt raketten kommer op, så tager man tid med, hvor lang tid den rent faktisk er i luften. Altså vi vil gerne bestemme den her højde. Og så her er tiden lige 0 sekunder, og herover kan vi se, hvornår den rammer igen. Der er der så gået 6 sekunder. Og så skal vi så prøve at finde ud af, eller forklare, hvordan en formel, der kan give os den her højde, ser ud. Og derefter så skal vi så beregne den her højde, inklusive noget usikkerhed. Fordi vi har ikke målt den her tid helt præcis, fordi der er... Den kan smutte 0,2 sekunder til begge sider. Og så er spørgsmålet, hvad betyder usikkerheden på den her højde? Men vi kan lige tage udgangspunkt i formel 7 og forklare, hvordan den ser ud. Og formlen ser ud på følgende måde. Det er en halv, og så har vi g, og så er gange tiden vi har målt, delt med 2, og så det hele skal tages i anden. Den her formel skal sammenlignes med en formel vi kender, når vi ser på konstant accelererede bevægelser, der ser sådan her ud, som er den afstand der bliver tilbagelagt, hvis man starter med at stå stille, er givet ved en halv, og så gange den acceleration man er udsat for, og så gange med tiden i anden. Sådan her. Og så skal vi så se om, eller så kan man se, at de er faktisk meget ens. Den her faktor en halv, den står i den begge, så det er nok den samme. Så har vi g. Det er accelerationen. Fordi det er en partikel, der bliver accelereret, eller i det her tilfælde en raket, der bliver accelereret af tyngdekraften. Og derfor vil den være udsat for en acceleration på g. I hvert fald når vi ignorerer luftmodstand og lignende. Så den her del kan vi også godt forklare. Og så den sidste del. Det er, hvorfor deler vi tiden med 2 i forhold til det vi gør herover. Men der skal vi næsten have tegningen frem igen. Fordi det tidsrum vi måler på, det er for, at vi sender raketten op og herop og til den og ned igen. Det vil sige hele bevægelsen her. Men det tidsrum, der er interessant, det er fra, at vi starter og så når op til det højeste punkt. Det er den her afstand, vi er interesseret i at måle på. Når vi så når op i det højeste punkt,